Ja, så kører vi for alvor, og jeg vil gerne sige, hvor mange af jer var med i går til vores første arrangement? Åh jo, det er godt. Og mange nye med, så vil jeg gerne til jer sige velkommen. Yep. Sige velkommen. Det er en fornøjelse at være på Folkemødet. Jeg tror, vi alle sammen har den oplevelse, at der er en enorm ubeskrivelig lettelse i at mærke hverdagen og virkeligheden vende tilbage. Det, vi skal diskutere i dag, det er det, der hedder sociale investeringer. Hvis der er nogen af jer, der sidder og tænker, hvad er det? Jeg sætter simpelthen spørgsmålet om man kan gå ind og løse sociale opgaver, som man for 20 eller 30 år siden tænkte på som noget, der var det offentliges ansvar, eller måske nogle boligforeningers ansvar, eller nogle kommuners ansvar, eller et eller andet, og løse det og adressere det på en anden måde, end man har været vant til. En af de ting, man bliver mindet om på Folkemødet, det er jo, at der ikke er én historie om Danmark, og vores styrker og vores svagheder. Der er mange historier om Danmark, og der er, når der er et problem, som regel også mere end én løsning. Det skal vi diskutere nu. Det skal vi gøre med panelet. Jeg præsenterer dem lige samlet, og så kan I lige klappe til sidst af dem. De sidder her. Maria Kavita, som er direktør og grundlægger af Mind Your Own Business. I må gerne lige rejse jer op, så vi ser jer. Ben Madsen fra BL. Lars Andersen fra Arbejderbevægelsens Erhvervsråd. Camilla Bjerre Damgaard fra Den Sociale Investeringsfond. Og Steffen Rasmussen. Og Steffen kommer op en gang. Se nu bare, I er også bedre til. I går havde vi Brian Mikkelsen. Han har siddet simpelthen hjemme i sit direktørsamtale i køkken, så længe han sprang op på scenen med det samme. Det er ikke meningen, vi introducerer en af gangen. Steffen, du kommer jo fra det, der hedder Center for Social Nytænkning. Ja. Start lige med at fortælle os, hvad det er. Det kan ikke forklare så nemt, men det er min egen lille biks, hvor jeg arbejder med forskning og projekter med kommunerne for netop at forbedre sociale indsatser og sociale vilkår for de mennesker, der har det sværest. Hvordan kommer du i gang med det? Det gjorde jeg, fordi jeg tilbage i tiden var hjemløs et halvt års tid for at lave en organisation, der hedder Fundamentet i Aarhus for sårbare udsatte unge. Og ud fra de erfaringer og de oplevelser, jeg havde med dem, så fandt jeg ud af, at det, man laver i kommunerne og politisk, det ikke er godt nok. Og det var ikke nok bare at sidde med en organisation, der hjalp mennesker. Fordi hvad med alle dem, der ikke mødte os? Hvad med alle dem rundt i resten af Danmark? De havde også brug for de forandringer. Og så tænkte jeg, at jeg var nødt til at lave et sted, hvor man kunne lave det, jeg kalder social lobbyisme. Og der har jeg så siddet nogle år og udviklet projekter, blandt andet med hjælp fra en, der hedder Henrik Lind, som egentlig er en rigmand, men som støtter rigtig mange af de sociale projekter. Og så kom jeg så i rådet for sociale investeringer i Aarhus. Jeg spoler lige tilbage. Oprindeligt, da du arbejder med hjemløse, og du vælger simpelthen en periode selv at leve som hjemløs. Ja. Hvad satte dig på det spor? Hvorfra kom din optagethed af de spørgsmål? Det nemme svar er ADHD. Det komplicerede svar. ADHD er det nemme svar på mange ting, kan man sige. Det er det virkelig. Nej, det handlede i virkeligheden om at dels komme tæt på den målgruppe, jeg startede ud med, gerne vil hjælpe. Men det handlede også om at prøve at undgå at have en masse udgifter, der gjorde, at jeg var bundet til et givet job. Ja. Jeg ville gerne fuldtid med at starte noget, som kunne modsvare de her rammer og strukturer, kommuner tit arbejdede under, og være fri til at hjælpe folk, som de måske havde brug for, mere end den systemlogik, der tit opstår. Og det halve år, det gav mig så muligheden for at kunne gøre det her fuld tid, mens jeg fundraisede og tjekkede politikere og fonde og midler til at have en lille løn. Men du må have haft en idé om, at der var noget, systemet ikke kunne se. Du går vel kun ind i det her, fordi du tænker, at der er nogle blinde vinkler på en eller anden måde? Ja, mange. Og det er jo, der er to måder, det er simpelthen, at man skal lave hurtige svar her. Den ene er, at alle politikere, de lovgiver ud fra en given ideologi eller en overbevisning, og det vil sige, at de har lige meget om det er en socialdemokrat eller en venstremand eller hvem det er, så har de blinde vinkler på alt, ja. Fordi at det er lavet inden for en given ramme. Den anden element er jo kommunerne i deres begrænsninger, i deres traditioner og deres bundethed til paragrafer og rammer og strukturer og myndighed, kan være enormt dårlige til at se på det menneske, der sidder over for dem. Og jeg hørte jo en masse historier fra de her mennesker nede på væresteder og forsorgstilbud, hvor jeg godt kunne høre, at mange af de problemer kunne løses sådan her, hvis bare at rammerne var friere for de mennesker, der skulle hjælpe dem. Ja. Og det var det, jeg gerne ville skabe i en privat, frivillig organisation, som var uafhængig. En af de ting, I laver, er de her unge budgetter. Hvad går det ud på? Ja, og det er jo sådan noget, det jeg har lavet med Center for Social Nytænkning og Henrik Lind. Og det er tanken om, at de her unge oftest sættes i en gruppe af, at de egentlig godt kunne, men de vil ikke. Og jeg tror, de gerne vil, men de kan ikke altid nu her. Og der er en masse forskning og andre projekter, der tyder på, at hvis man giver folk midler og tillid, dem på forskellige former for overførselsindkomster, så sker der noget godt. Så unge budgetter er et projekt i Aarhus Kommune, hvor vi giver en masse unge langtidsledige 25.000 hver, som de så kan bruge, som de mere eller mindre lyster på at forbedre deres situation. Vel at mærke langtidsledige unge, som er sat i bås som det, der hedder uddannelsesparate. Altså, I er klar,
alligevel så er der jo gået over et år, hvor I ikke har været i gang med noget. Måske er der noget, der kunne løses som kørekort, computer til at og læse, terapi og lignende. Hvilken aldersgruppe er det typisk? Det er typisk, 18-29. Hvad siger de, når de får det her tilbud? Hvilke spørgsmål stiller de? Det super interessante er, at nu er man ved at få målgruppen på plads, og det skal være randomiseret. Det vil sige, vi kan ikke pege på de bedste og sige det ja, for så ved vi, at vi får gode resultater. Ja. Men det, der har været problemet, er, at rigtig mange unge i starten takkede nej, fordi de mente, at andre unge kunne få mere glæde af de her penge. Og det var sådan det første evalueringsoverraskelse allerede fra starten, at der var rigtig mange, blandt andet en, jeg havde mødt igennem fundamentet, som jeg vidste havde det svært, som jeg vidste havde en masse drømme, som sagde, ej, men jeg synes jo bare, der kunne være nogen, der havde det sværere, som kunne få glæde af det her. Og så er det jo, den havde jeg ikke set komme. Nu nævnte du sådan en bisætning før, den her rigmand, der har været inde og investerer, ikke, og dybest set siger, at det vil han gerne være med i. Hvorfor gør han det? Dels tror jeg et godt hjerte, og dels så har han en ret spændende tilgang, som jo lægger sig op af sociale investeringer, der uden tilbagebetaling, det han kalder Social Return on Investment, SRI, hvor han støtter projekter med x antal kroner hver år i 10 år. Mm. Blandt andet fundamentet, hvor vi får op til 400.000 om året i 10 år. Og til gengæld så går han ind og kigger på det data, der ligger hver år, og ser hver ration. Hvis man giver en krone til fundamentet, hvor mange kroner får samfundet tilbage. Ja. Uden han så beder om afkastet, men på den måde kan se, om vi faktisk skaber en forandring. Så han er interesseret i effekter, og han er også interesseret i, som han siger, at ikke snakke om, der skal flere eller færre penge i en given ting, men om, hvordan skaber vi det bedste inden for den ramme, der er? Og så siger han altid, hvorfor ikke prøve? Og det kan jeg godt lide. Hvorfor ikke prøve? Det, du beskriver før, jeg synes, det er noget, man hører meget, når man diskuterer socialpolitik i forskellige sammenhænge. Man hører det i virkeligheden både fra altså den professionelle side af bordet, men også fra de mennesker, der står på den anden side, er det der med det hele menneske. Det er det der med fornemmelsen af at sige, at man kommer ind i et system, hvor der er et Excel-ark, og der sidder en på den anden side, som venter på at krydse af, sådan og sådan. Og så er der rigtig, rigtig meget, der ryger på gulvet der. Hvor meget, Steffen, tror du, at det, du ser, eller det, du lykkes med her, også handler om, at det er dig? At det er dig, der ser de her mennesker, og det er dig, der går ind og har ejerskab over det her, på en måde, som det måske er svært at reproducere det offentlige? Og nu siger jeg måske noget, ikke må, men jeg tror meget, at det handler om den relation, når jeg kender de unge nede ved fundamentet så godt, så har jeg også muligheden for at sige, hvad fanden laver du, hvis de har gang noget dumt? Og det er svært som sagsbehandler, ja. Uden at de skrider. Og der er så mange... Altså, du har den samme rolle over for dem, som jeg har over for politikerne, kan man lige sige. Lige præcis, ja. Det er faktisk godt sagt. Og jeg tror, vi har en af de projekter, vi skal til at søsætte i det her Råd for Sociale Investeringer, som jeg ikke ved, om jeg må snakke om offentligt, men nu gør jeg det, for det er sjovere. Det er for sent nu i hvert fald. Ja, det handler om, at de her sagsbehandlere, der sidder i jobcentrene med de aktivitetsparate unge, at vi laver en stor investering i, at deres sagsstamme kan komme ned, så de ikke sidder med 60, 70, 80 unge, men kan sidde med 20 unge i stedet for. Fordi så er der tid til at dyrke relationen og gøre noget. Det er et hjertebarn for mig. Det er noget, jeg har kæmpet for. Fordi hvis man kan kopiere den her relationsdel så godt som muligt, som man nu kan i det offentlige, så kan du også skabe nogle andre forandringer for de her unge. For der er ikke nogen, der har brug for en... Altså jeg kan huske det bedste, jeg har hørt fra en ung nede i fundamentet, det var, han sagde, jeg har 3 sagsbehandlere, der altid sidder i kaffe, drikker kaffe, sidder i møder eller holder ferie. Ja. Og det fortæller mig, at der er noget, der ikke fungerer. Han var sgu da ligeglad. Han gad da ikke snakke med dem. Og det skal han jo have lyst til. Hvad tænker du om sådan det overordnede? Fordi der er jo folk, som er meget optaget af det her område via deres liv til det, og som tænker, når de hører om private fonde, eller din rigmand her, eller andre, der går ind, så tænker de, det her det er ikke helt godt. Det her det burde være en samfundsopgave. Og det der med, at det her bliver privatiseret eller løst på en eller anden måde i et andet regi, det er et skråplan. Hvad siger du til det? Det er mit problem, for jeg er langt hen ad vejen enig. Vi eksisterer jo af mangel på bedre. Når jeg sidder og vi laver en investering i et eller andet givet projekt, og der er en aftale omkring, hvornår genererer vi afkast, ja. Så kan jeg da også godt selv blive bekymret, for nu har vi et projekt med unge hjemløse, og der er nogle succeskriterier, så mange unge skal være i uddannelse og have gjort de her ting, for at der kommer tilbagebetaling. Og hvornår er en leder så, hvornår får en leder lyst til at påvirke sine medarbejdere og sige, prøv at høre, det er meget, meget vigtigt. Vi er så tæt på målet, at der ikke er flere unge, der gør sådan og sådan og sådan. Ja. Du kan lynhurtigt gøre skade, og derfor så kan jeg godt være bekymret for det, jeg sidder og laver nogle gange. Omvendt så er det også nødt til at blive udforsket og forbedret. Men jeg kan sagtens følge den her, det er jo en samfundsopgave, og fordi samfundet ikke løser det, det skal ordentligt, så er vi nogle andre, der er nødt til at supplere.
Men drømmen er, og det bedste er jo, og det er noget af det, jeg har krævet i unge budgetter, at så frem vi når de her mål, så skal I også implementere det, eller i hvert fald arbejde på, at det bliver en fast del af jeres indsats. Hvad gør de med pengene? Dem, der får ungebudgetterne, hvad gør de typisk? Det ved jeg først, når evalueringen er lavet, for det er lige startet. Okay. Men der er blevet lavet noget i Aarhus, der hedder langtidsledigheden for voksne langtidsledige, hvor de fik 50.000 hver. Og det var typisk på opstart af egne virksomheder, kørekort, det var forskellige behandlinger, terapiforløb. Så det er jo typisk sådan nogle ting, der forbedrer en situation. Der er ikke nogen, der går ud og køber bitcoin? Nej, det havde været smart på et tidspunkt. Det havde været smart. Det var også lige det, der stod for. Maria kom herop en gang. Maria Gavita, direktør og grundlægger i Mindshown Business. Før du fortæller om Mind Your Own Business, Maria, må jeg have lov at spørge dig, fordi nu taler Steffen og jo på i virkeligheden lidt den samme præmis, som man ofte diskuterer det her på. Det er det der med at sige, der er nogen, der er udenfor, de skal med. Der er nogen, der ikke har et job, de skal have et job. De skal i gang ligesom alle andre, 9-16 osv. osv. Det er ligesom det rigtige liv og det gode liv. Kan det være, Maria, at vi har et samfund, hvor kravene i virkeligheden i et almindeligt arbejdsliv simpelthen er så høje efterhånden, at der er nogle mennesker, der aldrig kommer med på den vogn? Jeg tror altid, det vil være sådan i et samfund, at der er nogen, der står udenfor. Men jeg tror i virkeligheden også det her med at se det enkelte menneske i det, finde ud af, hvad det er. Jeg tror på, og det er jo det, vi tror på i Mind Your Own Business, det er, at alle de drenge, vi samarbejder med, at de har ressourcer, og vi skal finde de ressourcer og bringe dem i spil. Det må majoritetssamfundet kunne sørge for, fordi det er os, der står og har kræfterne til at kan løfte andre. Hvornår og hvordan startede det her? Jamen, det startede jo faktisk med, at jeg også lidt ligesom Steffen synes, at der var nogle ting, der ikke fungerede optimalt i det kommunale regi. Jeg mødte mange unge drenge fra udsatte boligområder, som synes det var svært at lande i nogle af de her projekter. Havde svært ved at komme ud af de kasser, de var blevet sat i. Så det her med at have en anden tilgang, hvor der var forskellige aktører. Mind Your Own Business bygger på en partnerskabsmodel, hvor vi laver iværksætteri med unge drenge fra udsatte boligområder, inviterer forskellige aktører ind og får dem til at bidrage i forhold til det, der skal ske. Det er civilsamfundet, det er kommuner og boligforeninger, men så er det dansk erhvervsliv. Og lige præcis det her med, at både frivillige og dansk erhvervsliv har så stor en betydning i Mind Your Own Business, er helt essentielt i forhold til drengene og deres udvikling. Du har delt et citat med os, det lyder sådan, at en gut, der har deltaget hos jer, han siger som følgende om muligheden for at lave en mikrovirksomhed, jeg citerer. Når man vokser op i et udsat boligområde, er det meget let at ende på det forkerte spor. Man er meget påvirkelig som ung, men når man så finder noget, man kan være stolt af, så vil man hellere det. Hvor meget... Når jeg prøver at visualisere de folk, som du arbejder med her, så tænker jeg jo også, det er folk, som har haft nogle nederlagsoplevelser i forhold til skole og i forhold til lektielæsning osv. osv. Hvad er det, I kan, som gør, at de pludselig kan se sig selv i nogle af de her krav? Jeg tror, noget af det, der er helt specielt, det er, at første gang, vi møder drengene, så siger vi, at vi står her, fordi I har nogle kompetencer, som samfundet har brug for og som vi skal have i spil. Mange af de drenge, jeg har mødt igennem tiden, siger, det er aldrig blevet mødt med. Der er aldrig nogen, der har spurgt, hvad jeg egentlig drømmer om, hvad det er, jeg har lyst til at bidrage med. Nej. Og fælles for dem alle sammen er, at de har lyst til at bidrage til det her samfund. Og det skal vi skal have fundet de ressourcer og have udviklet dem. Man har jo den der diskussion omkring uddannelsesområdet de her år, ikke, hvor man siger, at det er blevet for akademiseret, det er blevet for det passer på nogen, og det passer ikke på andre. Da man lavede folkeskolereformen for 8 år siden, der var vi nogen, der tænkte, at og her kan tale på egne vegne, at hvis jeg som 12-årig havde fået at vide, at fra næste uge, der skal du gå i skole hver dag fra kl. 8 til kl. 17. Du bliver dybest set evalueret hele tiden. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, de næste 10 år, så tror jeg nok, at jeg også har sagt, nej tak. Det system, det krav om uddannelse, det krav om ligesom at være i en evaluerende kasse og på en bestemt hylde til den næste hylde og til den næste hylde osv., der kan I tilbyde dem noget andet, ikke? Vi kan i hvert fald tilbyde dem jo det her med, at de møder andre mennesker. Jeg tror, at det personlige møde i meget af det, vi laver, har en stor værdi for drengene også, at få et perspektiv på, hvad det egentlig er. Du har lidt det samme, Steffen sagde, ikke? At hvad det er, at uddannelsessystemet og arbejdsmarkedet, det rummer. Så man kan se sig selv i nogle flere kasser, end dem, man er blevet puttet i fra starten. Der er rigtig meget dannelse i det, vi laver i Mind Your Own Business. Det her er nogle af de her kodex, som mange af os kender og ved, hvad det er, det betyder at komme ind i et rum, deltage i et møde, hvor nogle af de her ting er også i fokus i forhold til, når vi laver mikrovirksomheder med drengene. Lars Andersen kommer op en gang, direktør i AI-rådet, I bliver jo stående alle sammen, men jeg vil gerne have dig på banen lidt her, lige præcis på den her med uddannelsessystemet, fordi du hører Steffen nu, du hører Maria sige, der er et personligt møde og en personlig relation, som de kan etablere uden for de vante kasser. Hvordan kan det være, at vi har bygget et samfund, hvor der sidder kompetente, veluddannede, velmenende mennesker på den anden side af skrivebordet, hvis job det her er?
som har sværere ved at skabe den personlige relation. Hvad der sker? Jeg tror, det er jo nok også, fordi de har en myndighedsopgave. Altså, man kan sige, at de rare mennesker, de skal hjælpe. En kommunal sagsbehandler skal sådan set i udgangspunktet screene. Ja. Og så sige, jamen altså, du bør i virkeligheden kunne klare dig selv. Og det skaber nok en eller anden mistidsforhold imellem den unge og så sagsmanden. Det er jo ikke, fordi de er dårlige. Altså, de vil godt hjælpe, men de skal også tjekke. Ja. Det tror jeg er en ting. Og så kan man sige, i uddannelsessystemet, jeg tror egentlig, der aldrig er nogen politikere, der har besluttet, at vi skulle gå over i sådan et mere angelsaksisk uddannelsessystem. Men det har vi gjort. Hvad mener du med angelsaksisk? Jamen, jeg mener det her, at man alle skal i high school, og så skal man ligesom have en på college, og vi har blue collar, white collar, og dem, der er blue collar, det er jo de der, vi herhjemme kalder faglærte, det er virkelig dem, der ikke kan noget, og der er ikke rigtig nogen erhvervsuddannelse. Oprindeligt, så var vi jo rundet af sådan den kontinentale europæiske tradition, med Tyskland, Østrig, Schweiz osv., deres uddannelsessystem, hvor man lægger utrolig meget vægt på vekseluddannelsessystemet mellem praktik og uddannelse. Ja. Det er jo det, vi er bygget op på. Og det, vi bare kan se, jeg tror, hvis du går tilbage til, det var jo begyndt at gå ned og bakke allerede 90'erne, men går du tilbage til omkring år 2000, så tror jeg, vi var op på 30%, lidt over 30%, der tog en erhvervsuddannelse, og så var det vel 50-60%, der tog en gymnasial. Nu er vi op på 70%, har en gymnasial uddannelse, og vi kæmper for at komme op på, at 20% vælger en erhvervsuddannelse. Ja. Og det er simpelthen, det er et udtryk for, ja, og politikerne kæmper jo sådan set imod det, men om, altså hvor fanden det kommer fra, det ved jeg ikke, men det er ligesom om, det teoretiske, det er det, der er ind. Ikke? Det der med, at du skal have noget praktik, det er også folkeskolereformen, var jo sådan set også et forsøg på at sige, jamen lad os få det her. Man taler om erhvervsvejledning i folkeskolen, ja. Ikke? Det er jo stort set forældrene, der beslutter det, i stedet for, at det sådan set, vi havde et webinar, hvor vi havde besøg af en erhvervsplaymaker fra Varde, hvor de lykkedes at gå fra de der omkring 20%, der tager en erhvervsuddannelse, og op over 30%. Og det er fordi, at han tager simpelthen kontakt med virksomhederne, og de har seancer. Hvad tror du, det betyder, Maria, for dig og for de her unge mennesker, at der ikke er det system, og det der med, at man fokuserer på at sige, jeg skal starte en virksomhed, jeg i virkeligheden har jeg en ambition om at sætte og kunne blive chef her? Det handler rigtig meget om ejerskabet. Det her med at have noget at vise frem, man er stolt af, det med at gøre det sammen med de kammerater, som også har fået at vide hele deres liv, at de ikke dur til noget. Ja. Så det her med at komme ud og vise, at det, man har produceret, det har en værdi et eller andet sted i samfundet. Det er en kæmpe inspiration, at de møder folk fra dansk erhvervsliv, som går ind og sætter sig og har tiden til at være sammen med dem, inspirerer dem, fortæller dem. Vi kan også godt huske, hvordan det var at være ung. Man tog nogle smutveje ind imellem, men landede på et tidspunkt et eller andet sted, som var tilfredsstillende. Ved at tage ansvar og ved at ture og gå. Steffen og Lars siger det der med, at hvis man sidder overfor en kommunal instans, så er der en myndighedsopgave. Deres første opgave er egentlig at screene, ikke, og få folk igennem Excel-arket. Hvor meget tror du, det betyder? Altså, hvor meget betyder det, hvordan der bliver set på en, når man kommer ind i rummet? Så voldsomt meget. Men det er også det, jobcentrene og hele den verden eksisterer i en konstant paradoks, hvor at jobcentrets rolle eksempelvis er at skaffe beskæftigelse til mennesker, som er sårbare og udsatte også, som har brug for noget socialfagligt for at komme videre, så du vil aldrig kunne udføre din opgave ordentligt, lige meget hvad, fordi hvad bliver du målt på som myndighed, og hvordan når du de målsætninger? Og det er da klart, jeg kan da se det, jeg har siddet og indhentet aktindsigt i en masse sager ved unge, som har været i systemet lang tid, og så har vi lagt dem ud, simpelthen alle møder, alle telefonopkald, alt er sat op i sådan nogle tidslinjer. Og man kan jo se, hvordan det ofte, ikke altid, for det er jo folk, der rigtig gerne vil hjælpe mennesker, der sidder derinde, men hvordan den her myndighed ofte går imod eksempelvis lægefaglige udtalelser og de ting, der skal til. Så det er jo også svært at komme ind som et ungt menneske eller et voksen menneske i et system, hvis man føler sig sårbar og har brug for noget andet, og der er nogen, der begynder at snakke om arbejdsprøvning og praktik, hvis det ikke er der, man er endnu. Camilla, prøv at komme op i gang. Camilla Bjerg Damgaard fra det, der hedder Den Sociale Investeringsfond. Prøv lige at sætte to ord, Camilla, til en start på. Hvad er Den Sociale Investeringsfond? Yes. Jamen, Den Sociale Investeringsfond er en statslig fond, som blev skabt tilbage i 2018. Jeg tror, jeg rykker. Hvor politikerne besluttede at give os 78 millioner til at investere i nogle af de her udfordringer, som blandt andet Maria og Steffen har talt om.
Og det, i jeres analyse er i virkeligheden at sige, at der er nogle problemer her, som ganske enkelt er komplekse og sammensat på en måde, hvor systemerne faktisk ikke fungerer. Der skal tænkes nyt. Jamen, jeg synes, de har illustreret det rigtig, rigtig godt. Hvis Steffen hans udgangspunkt i det der med, for det første, så er han jo det, man i det her sprog kalder for en leverandør. Ja. Og som kommer udefra og med et nyt blik ind på de unge. Han talte også om det her med at arbejde helhedsorienteret med de unge. Det betyder, at det handler ikke, selvom målet er, at de skal få en uddannelse, så handler det om, har de måske nogle sundhedsproblemer, er der nogen, har brug for en mentor, noget, der kommer tættere på. Og alt det kan være vanskeligt for en kommune, som er meget ofte er jo organiseret i en socialforvaltning, og en uddannelsesforvaltning, og en beskæftigelsesforvaltning, og arbejdet sammen om de her helhedsorienterede indsatser, fordi det understøtter den måde, man økonomisk tænker på. Ikke? Du har et konkret eksempel fra Herlev, ved jeg, på, hvor man, hvordan det her ser ud i virkeligheden. Ja, altså det for nogle uger siden, jeg vil sige, jeg næsten lige startede jobbet som fondschef her, men der tog jeg bussen ud til Herlev, og det er jo også interessant, at det er BL, der er her, i forhold til, hvor mange det er, der bor i almene boliger i Herlev. Det er over 50%, der gør det. Og der ved vi jo desværre, at jamen, der er dobbelt så mange der, som ikke får en ungdomsuddannelse, der bor i almene boliger. De har også en dårligere mental sundhed osv. Det har man jo i lang tid jo også prøvet at arbejde med at motivere til at arbejde via ydelsessystemet. Det er også noget af det, Reformkommissionen taler om. Men hvis man sætter ind med en mere helhedsorienteret indsats, som handler om netop både støtte på sundhed og på uddannelse, jamen så viser business casen, som er noget af det, vi arbejder med, netop det, som Henrik Lind der jo sådan set også taler om, den rige investor, at det kan godt være, at det koster noget i udgangspunktet, men de gevinster, man får ud på den anden side, er så meget større. Det, der så er forskellen på, hvad Henrik kan gøre, det er, at jeg skal så generere et afkast, forstået på den måde, altså at det, der ligesom er blevet tjent ind, det betales tilbage til os, som den statslige fond, det er jo skattepenge. Og på den måde får vi flere penge tilbage, som vi kan reinvestere. Men man kan sige, det vi så kan med de penge, som jo er jo et meget, meget lille beløb sammenlignet med, hvad socialpolitikken koster, og hvad ydelser koster osv. osv. Ja. Men i virkeligheden kan man sige, så er I i stand til at tænke tværgående uden for nogle af de siloer, som her er eksemplet med det her begreb social bæredygtighed, hvor I kan tænke på tværs på en måde, som det etablerede system ikke kan. Ja. Altså, hvis man, mange af jer har sikkert hørt om satspuljen og hele det her projektitis, at der blev opstået masser af projekter. Og det er det, vi lidt er et alternativ til, kan man sige. I stedet for at gå ud og give nogle puljepenge til det her, så går vi ud og taler med Herlev Kommune og siger, hvordan kan vi organisere det her? Det er rigtigt, at det er beskæftigelsesforvaltningen, der i sidste ende tjener på det her. Men skal vi ikke trumme sundhedsforvaltningen og uddannelsesforvaltningen sammen, sætte program op, måske endda tage en ekstern leverandør, som har et andet blik på det her, en myndighedsopgaven, som Lars talte om, kigger ind på det på en ny måde. Vi kan lave en business case, der siger, at det kan godt være, at det koster 2 millioner, men vi tjener, vi får gevinster for 3. Nu tager jeg bare i grove tal. Ja. Vi tager den halve million på afkastet. Kommunen, I får den anden halve million. Så I har sådan set også et incitament i det her. Og det, de penge, jeg får med tilbage, dem kan jeg reinvestere. Bent Madsen kommer op en gang. Du er administrerende direktør af vores vært i dag, for i en vis forstand. Må jeg prøve at spørge dig, når du ser ud på Danmarkskortet i øjeblikket, og nu hører vi de gode eksempler, ikke? Man kunne også finde dårlige eksempler sikkert på, hvor der ikke bliver gjort så meget. Når du ser ud på Danmarkskortet i øjeblikket, ser du så et land, der på det her område er på vej i én retning med et fælles overblik, eller er det meget fragmenteret? Jeg vil sige, heldigvis er det meget fragmenteret, og det består netop i, at der er et, kan du kalde sådan et kernesystem, og det vi oplever i boligområderne er jo i virkeligheden de historier, som der også bliver fortalt her, vi arbejder jo i virkeligheden også meget sammen, som Maria hun også fortalte, det er, at det du kan kalde velfærdsstaten, der er, den sidder op på kommunen, men problemerne de sidder ude i boligområdet, ja. Og det vi laver med meget af det boligsociale arbejde, det er jo at være, kan man sige, sådan en go-between, sådan så at det myndighederne godt vil, det i virkeligheden får en effekt ude i den virkelige verden ved hjælp af parter, der simpelthen kan flytte folk. Vi kommer forhåbentlig tilbage til vores dome til næste år, når hvad hedder det, der ikke er mere covid. Men der havde vi på et tidspunkt faktisk nogle af Marias Mind Your Own Business, de kom ude fra Tingbjerg. Tingbjerg, ja. Så kom der simpelthen
en flok rødder, som normalt ville have været med lidt rygvendt kasket og sådan et eller andet. Og sådan, de kom bare ind fuldstændig straight, og de var i jakkesæt, og hold kæft, at de havde selvtillid, og jeg ved ikke engang, om det var dig, der indtil ud, men altså, de var, det, der var simpelthen, der var, wow, ikke det der med at sige, ressourcerne er der, vi skal bringe dem i spil, men det gør vi bare ikke med den måde, det er. Så når du spørger, om jeg ser forskellige billeder, ja, jeg ser forskellige billeder, heldigvis, fordi at det forskellige billede, det består i, at vi i virkeligheden vil have meget mere af det her, for det er det, der har effekt. Nu står I alle sammen heroppe og er enige om, at der skal tænkes nyt, og der skal tænkes udenom, men man kan jo sige, at et fælles tema i det, I også siger, Bent, det er jo, at I faktisk kritiserer de etablerede systemer altså ret hårdt, fordi det er i virkeligheden nogle kerneopgaver, der ikke bliver løst her. Jamen, man kan jo bare se på tallene. Altså, man kan jo bare se på tallene. Man må bare sige, at vi har nogen, der er meget, meget langt væk fra uddannelsessystemet, nogen, der ikke får en ungdomsuddannelse. Og der er masser af fine politiske målsætninger, men det flytter sig bare ikke, så der er noget andet, der skal til. Camilla, om et øjeblik skal lige nævne, så går vi til spørgsmål, indlæg og kommentarer. I må gerne allerede række hånden op og vifte nu, hvis I ved, I gerne vil på. Og så har vi en mikrofon, der bliver sendt rundt. Og husk, som jeg sagde før, I må gerne spørge ind til temaer, som I synes, vi burde diskutere, men som ikke har været nævnt nu. Camilla, i forhold til det der med at sige, altså, når man eksperimenterer, det er lidt det, I gør, og det er lidt det, som Steffen er. Når du beskriver det, Steffen, så lyder det næsten som en form for grundforskning, som du laver. Ikke? Altså, når man eksperimenterer på den måde, så kan man sige, at det er jo godt at eksperimentere, man skal have nye erfaringer, man skal tænke nyt. Men i forhold til det politiske niveau, og det med at sige, at det her det er en stor samfundsopgave, det er vigtigt for de mennesker, der er bestemt af det, er påvirket af det, og det er også samfundsøkonomisk en kæmpe opgave. Er der også en risiko for her, Camilla, at politikerne lægger lidt ansvaret fra sig? Vil jeg sige, så laver vi en ny innovationspulje, og så håber vi, at nogen gør noget, og så opmuntrer vi til det og det. Og at deres dialog i virkeligheden bliver lidt en undskyldning for deres egen. Ja, altså nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså for det første, så er der også en politisk kontrol med os, ja. og temaer, der bliver sat op. Vi har 5 temaer, som vi skal arbejde indenfor, som er brede, sådan velfærdspolitisk, socialpolitiske. Og derudover, så er det jo penge, vi har fået. Vi arbejder jo altid sammen med kommuner og med regioner, som også er politisk styret. Så nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes, det er bare at tage ansvar for at prøve det af på en ny måde. Jamen, jeg bad bare om ordet, fordi jeg vil også godt tage systemet lidt i forsvar. Ja, altså, er det værsgo. Ja. Fordi, altså tænk på, hvor mange, der kommer igennem det system. Hvor mange, der måske egentlig skal afvises, bare fordi, at man godt kan lide at hygge sig lidt på nogle kontanthjælpspenge. Altså, og de hjælper ufattelig mange, men vi er bare nødt til at have en bred vifte, og derfor er det godt, vi har det her, som kan tage fat i nogle målgrupper, som kræver noget andet. Men altså, der er pissedygtige socialrådgiver, der er pissedygtige socialpædagoger, og det er ikke sådan, at kommunerne bare sidder og siger, nu skal vi bare have de her udgifter. Det, du siger, man det har er, ønsket om at hjælpe. Det du siger, det er, altså Arbejderbevægelsens Erhvervsråd arbejder ikke sådan for den store revolution lige nu. Altså det er ikke det, I ønsker, I overtager ikke. Nej, altså vi vil gerne have meget mere, at de her grone og det her kan bruge nogle alternative leverandører. Alright. Men hovedsystemet, hvis ikke vi har hovedsystemet til, når folk kommer til visitation og så videre. Men så tror jeg altså, at bare systemet bryder sammen. Ja, jamen det jeg prøvede at sige før, det var også, at vi skal bringe kommunen ud til beboerne, og det er i virkeligheden også det, som der blev sagt med antallet af sager. Så det er jo ikke, fordi, at der mangler kompetencer i systemet, men der er i virkeligheden nogle systemfejl, som vi skal rette op på. Alright, lad os lige prøve at få salen på en gang. Vi starter her. Værsgo. Ja, du. Ja. Jeg hedder Dorte Bugdal. Jeg rådgiver socialøkonomiske virksomheder, som er meget interesseret i at lave sociale investeringer. Men jeg er meget nysgerrig på, hvor risikovillige jer, der skal investere, er. Altså, hvis man ser på udenlandske erfaringer, så har man i høj grad investeret i programmer, som er evidensbaserede, og hvor det er nemt at opstille en business case. Men omvendt, så hvis man skal investere i sådan nogen som Steffen og Maria, så er der ikke et RCT-studie. Hvordan ser I på det? Camilla? Jamen, jeg vil mene, at vi er rimelig risikovillige, men selvfølgelig er det skatteborgernes penge, vi gør det for, og derfor skal vi også, og det er også borgerne, altså vi skal være sikre på, at det har noget på den dobbelte bundlinje. Men bare et eksempel, altså noget af det, vi har investeret i, det er vold i familien, det er hjemløshed, det er børn af misbrugere. Og det vi selvfølgelig er opmærksom på, jamen det er de indsatser, der sættes i gang, at der er en vis dokumentation for, at de virker. Men det er jo ikke det samme som, at det ikke er risikofyldt. Der kan gå så mange ting galt, og derfor er det jo også i modsætning til
en privat investor, kan vi tage en større risiko i det her. Og det er der, en statslig investeringsfond har en, har en berettigelse. Lad os lige spørge, før vi tager resten af det på, vil jeg lige høre et spørgsmål. Værsgo. Jeg hedder Lone Møller og er socialrådgiver. Og jeg kunne godt tænke mig lige at starte med at sige, hvis der nu, når der nu er så mange gode viljer, som jeg ved, der er så mange penge og så mange gode projekter, hvorfor går det så af helvede til alligevel i socialpolitikken? Men det vil jeg ikke spørge om, fordi det er der ikke nogen, der kan svare på. Men jeg kunne godt tænke mig helt præcis at spørge Maria og Steffen, om der er interesse for... Min erfaring i socialt arbejde er blandt andet, at der er så utrolig ringe vilje til at bruge andres gode erfaringer. Og jeg hørte, tror jeg, Maria, dig fortælle om Mind Your Own Business for 15 år siden, eller sådan noget, lige da du var startet. Er du ombejlet af en hel masse kommuner eller private fonde eller virksomheder, som gerne vil bruge dine erfaringer? Og er du det samme spørgsmål til dig? Maria, Steffen, Maria, spørgsmål. Jamen altså, vi bygger jo på partnerskaber. Jeg vil sige, jeg var noget mere sælger i starten, hvor du også lærte mig at kende, at gå ud og overbevise både kommuner og erhvervsliv og frivillige, om at det her det var en god idé. Jeg synes jo det her med, at vi bygger på partnerskabsmodellen, og det er altafgørende for os, at vi ikke tror, at vi er de eneste, der kan løse den her velfærdsudfordring. Men at vi har brug for partnere til at være med til at sige, vi byder ind med de kompetencer, vi nu hver især har. Og jeg vil jo også sige, at jeg heller intet ned ad brættet i forhold til et kommunalt system, hvor der også er ting, der fungerer. Og derfor har vi også brug for nogle af de kompetencer og den kæmpe erfaring, der ligger i systemet, til at kan udvikle noget af det her. Steffen? Jeg ved, jeg ikke får lov at svare så lang tid, som jeg gerne vil. Så første spørgsmål lige. Jeg tror også umiddelbart, at man er egentlig ret villig til at investere en del med at tage noget risici. Men noget af det, jeg netop har synes har været svært i det råd, hvor jeg så sidder nu på den anden side og kan investere i ting, det er, jeg ser mange ansøgere, som så minder mig om det, jeg sad med ved fundamentet, hvor der ikke var nogen, der ville støtte i starten, fordi hvem er du? Altså alt er i hierarkier i det her, den her verden, og nu er det nemt for mig at ringe rundt. Det var det sgu ikke dengang. Så der kan jeg godt nogle gange have lyst til, eller siger højt til rådet, at jeg føler, at de ikke får nok chance, fordi de får nye. Og samtidig så skal investeringerne lave på det evidensbaserede grundlag, og det kan du ikke få, hvis der ikke er nogen, der vil tage chancen. Så Henrik Lind på den måde løftede jo mig til et sted, hvor jeg så fik chancen for at gøre nogle flere ting. Og så synes jeg, lidt det hænger sammen med det med hierarkier, at i starten var folk skide ligeglade med det, jeg lavede og det, vi lavede. Men jo mere vi fik lavet de her SAOI-rapporter fra Henrik Lind, jo mere kunne vi vise nogle tal, noget evidens, noget data, og så begyndte vi at lave evalueringer på projekter, og jo mere kunne man bevise. Men i virkeligheden handler meget også om, at jeg får lov at stå her, så har man noget ethos, og så bygger tingene op. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig, at man gjorde mere med ikke hele tiden at skulle lave de samme ting igen og igen, som er lavet før. Nogle gange så føler jeg, at vi sidder og laver forskning på noget, vi godt alle sammen ved, og forskningen ligger og samler støv et eller andet sted. Men det er sådan, jeg synes, det er en svær nød at knække. Men er det ikke det, Bent, er det ikke det, der også er både styrken og svagheden med den måde, som Danmark er bygget op på? Det er et decentralt land, der sidder de her kommuner, man har projekter rundt omkring, og på den ene side, så er der et kæmpe lokalt ejerskab og en kæmpe lokal stolthed, men samtidig kan det også være, som vi, nu fik jeg ikke fat på dit navn, men som spørgeren sagde, hvad hedder du, undskyld? Lone? Som nogen siger, at det kan jo så også, den decentralisering kan jo også betyde, at man tænker, når man, vi er de bedste til det, der sker i Nakskov, fordi vi er i Nakskov. Vi er de bedste til det, der skal ske i Aalborg, fordi vi er i Aalborg. Altså man ikke lærer andre. Jo, når vi har boligsociale projekter og den infrastruktur, vi har omkring det, der arbejder vi jo sammen med mange kommuner og mange boligområder over hele landet. Det vi gør, det er jo at samle de bedste erfaringer sammen helt systematisk og sige, hvad er det, der virker de her steder. Og det vi kan se, det er, at når der bliver lavet nogle, og det er jo det, vi sidder og laver evidens på, at der er nogle indsatser, der bliver lavet nogle steder, og det er jo samarbejde mellem kommune, det boligsociale og forskellige parter, som for eksempel Maria og andre, der kan vi så se, at man simpelthen flytter folk. Altså, fuldstændig dokumentation for det. Og så snakker vi hele tiden om risici. Er der en risiko i investeringen? Det skal man selvfølgelig også, fordi der er også noget med afkast. Hvornår kommer afkast? Hvornår er det, vi investerer? Men vi skal altså også bare være klar over, at der ligger guld herude. Altså, med et lille bit øjeblik, så triller vi en model ude på gaden, hvor der er 200 af de store boligområder, hvor man kan sidde med sin forventningsfulde finger og køre hen over sin iPad, og så kan man se, hvis nu er beskæftigelse og andet muligt andet stiger, hvor meget er der så egentlig på den samfundsmæssige bundlinje. Og hvis vi tager vores mose og flytter den hen til, kan man sige, gennemsnits Odense, så er der altså 350 millioner om året, der ligger der.
der når vi nok ikke til, det skal vi heller ikke. Mm. Men altså bare sige, der er så meget i det her, hvis man formår det. Vi nærmer os de sidste 10 minutter, så jeg henter det. Ja, værsgo. Ja, jeg hedder Gytte, og jeg sidder i Beskæftigelsesudvalget i Københavns Kommune, og arbejder også inden for den sociale branche. Jeg synes, der er en ting, som jeg godt kunne tænke mig jeres view på, det er, jeg synes, at systemerne akkumulerer sig selv. Altså nogle af de her udfordringer opstår også, fordi at sagsbehandlerne sidder og afkrydser, der er 11 minutter tilbage til, ud af en time til samtaler med borgeren. Man er ikke risikovillig nok til at tage nogle chancer og gøre noget nyt, for der ligger uendelige mængder af evidensbaserede rapporter på CTI, CTB, man kan blive ved derudaf. Man har prøvet så meget forskelligt, men der er noget, der er særligt, som man hele tiden glemmer, synes jeg. Det er, at man tager ikke udgangspunkt i den enkelte, det enkelte menneske. Hvad er ønsket for det enkelte menneske? Og når man skal sidde på jobcentret og lave uddannelsesplaner med hjemløse, så må man bare tage sig til hovedet, altså. Nå, men hør lige her. Så vi holder lige fast, fordi jeg skal lige høre, fordi du har lige vundet retten til at repræsentere det fallerede system her, ikke? fordi, så lad mig høre, fordi tilbage til pointen før, når Lars siger det der med, måske er problemet for jeres ansatte inde i kommunen, måske er problemet, at de starter med den screeningsopgave. Måske kan det være derfor, altså at der simpelthen er noget i den, at man på den ene side skal passe på statens penge, og sørge for, at folk ikke misbruger systemet, de skal screenes, og de skal det. Der er ligesom sådan på den måde en formel diskussion, hvor man varetager nogle interesser, og så er det svært at komme over til helhedstænkning bagefter. Så det er svært at se folk på en anden måde. Jo, men man har jo lavet, altså lovgivningen er jo lavet statsligt, altså man har en lap-lov, den fylder så meget her, der er ingen, der kan finde rundt i den, og man er meget optaget af at opfylde kravene inden for loven. Og det betyder jo så, at man ikke kan tage udgangspunkt i det enkelte menneske. Altså, man har glemt det enkelte menneske. Det er en beskæftigelsesforvaltning. Det er ikke en arbejdsformidling, hvor man går hen og får et job. Man formidler ikke job. Men konsekvensen af at skære byråkratiet, ikke? Konsekvensen af, at man tjekker mindre, og der er færre Excel-ark, der bliver sat færre krydser, det vil jo så også være, at der er borgere, der kan komme og sige, undskyld, I har ikke levet op til lovgivningen, I har ikke givet mig sådan og sådan, I har ikke, du ved, altså er I klar til at acceptere det og tage skylden for det? Så må man jo lave en forenkling af lovgivningen. Det kan jo ikke være rigtigt, at man har en lovgivning, som er til for lovgivningens skyld. Man bliver jo nødt til at sige, at det her system er sat i verden for at hjælpe nogle mennesker, der har det svært, om de har sociale problemer eller de har arbejdsløshedsproblemer. Man skal hjælpe dem, det er derfor, vi er der, og det er det, man får penge til. Men hvis systemet er begyndt at blive rådnet op indenfra, så dur det jo ikke. Maria, hvor meget handler, tror du, nu har du arbejdet med det her område i en overrække, hvor meget handler, tror du, om det, vi diskuterer nu med graden af byråkrati og regulering og kontrol, og hvor meget handler det om ressourcer og menneskesyn og tilgang og alt muligt andet? Jeg tror faktisk, vi har været enormt dårlige til at inddrage dem, det handler om. Jeg kan jo sige, at jeg startede med at gå ud og spørge drengene rundt omkring i hele Danmark, hvad tænker I om at lave jeres egen virksomhed? Jeg havde fået at vide fra det daværende integrationsministerie, at det kunne ikke lade sig gøre. Den her målgruppe ville ikke kunne deltage i så seriøst et projekt. Og allerede der har vi jo nogle kæmpe barriere ved, at vi ikke lytter til de unge, som rent faktisk med det samme sagde, det lyder rigtig interessant. Frivilligt siger du, hvad er det for nogen? Hvordan kan vi samarbejde med dem virksomheder? Det lyder spændende, vi har en begrænset adgang til det. Det blev nogle rigtig interessante dialoger, jeg havde med de her drenge, og det var det, der skabte grundlaget for Mind Your Own Business. Jeg tror, vi står over for nogle rigtig komplicerede ting i fremtiden, og det kommer også til at kræve komplicerede løsninger. Det her, det er en af måderne, som jeg bestemt byder velkommen. All right, næste spørgsmål. Hej, jeg hedder Abdul, og jeg er selv ung, og en af de her unge hjemmeløse, som I snakker om. Jeg bor blandt andet på et herberg ude i hjertet af Valby. Jeg har boet på forskellige herberg. Jeg har blandt andet boet på nogle af de offentlige tilbud, blandt andet RG i København. Jeg føler lidt, når man kommer til systemet og spørger eller søger hjælp, når man endelig tager sig mod til det, for det er ikke det første, man gør. Det tager lang tid. Så føler jeg, at lige præcis som hun siger, det her med kassetænkning, når man, hvis du ikke har et misbrug, eller hvis du ikke har, hvad kan man sige, en kriminel baggrund, så føler jeg, at og hvis man ikke kan se det ved første øjekast, at du er hjemløs, jamen, så bliver du måske ikke lige så taget så seriøs, som hvis du stod i en husforbidragt eksempelvis. Og jeg tænker bare, at jeg kunne godt savne en tidligere indsats. Jeg tænker, sociale investeringer, de kunne jo gavne at gribe folk tidligt, frem for at de cirkuliserer i systemet, og ligesom også giver dem troen på dem selv, så de kan løfte sig selv ud af den opgave. Blandt andet ser man i Aarhus, har de kæmpe succes med at få hjemløs ud. En af de metoder, de bruger, det er boliggaranti for studerende, eksempelvis. Jeg ved selvfølgelig godt, hvor jeg kommer fra. København er en stor by. Det er et sted, hvor alle søger hen. Og selvfølgelig har de nogle
hårde udfordringer. Jeg vil bare høre, hvad panelets mening er i forhold til, kunne det betale sig at lave nogle investeringer? Camilla? Det er et super godt eksempel, og tak for det. Altså, og det er lige nøjagtigt det, man, vi gerne vil med sociale investeringer, fordi det, du siger der, det er jo, hvorfor kan vi ikke sætte ind forebyggende? Og i stedet for først, når skaden ligesom er sket, og du står og ikke er kommet i uddannelse, eller så videre. Men det er meget tit dyrt for kommunen simpelthen at lave den indsats, fordi det er ikke, ofte er det heller ikke det, der i kommunen hedder en skal-opgave, men en kan-opgave, og så prioriterer man det fra. Og hvis man via sociale investeringer netop tydeliggør, jamen hvis du sætter ind her, jamen så er der nogle udgifter, du får senere, som du altså går fri af. Ikke? Og det er noget af det, vi også arbejder med i en social investering, så faktisk også i nogle kommuner lige omkring der, hvor du bor. Steffen, du må også. Pissegod pointe, fordi det er noget af det, som har... Der er lige præcis unge med den fortælling... Ja. Ændrede hele den måde, jeg arbejdede på i fundamentet, fordi jeg fandt ud af, at der var de her tilbud, når man var udsat, når tingene var med misbrug eller kriminalitet, så var der nogle ting, man kunne. Men dem, der havde det svært, der var sårbare, der var ved at droppe ud af noget, og ikke havde et hjem, man egentlig ikke ellers kørte rundt i for mange ting, de kunne ikke få den der hjælp, de havde brug for. Og derfor vil jeg nu til at ændre fundamentet til at tage imod de mennesker, der var sådan et andet sted. Og jeg kan huske, Aarhus Kommune begyndte, dengang jeg havde startet det, og snakke om, at vi skal lave housing first, men der var ikke nogen boliger, så det var jo fint, at de havde housing first, og de henviste unge til det, men der var 12 måneders ventetid på akutboliglisten, og det er jo sådan noget, det vi investerer i nu, sådan at den skal komme ned på 2 eller 3 måneder, den ventetid. Vi er på vej ind de sidste 5 minutter, så et kort spørgsmål her, værsgo. Ja, jeg skal prøve at gøre det kort. Jeg kommer fra Borgerlønsbevægelsen, og nu er der nok rigelig god tid, til vi får Borgerløn i Danmark, men vi kunne jo starte med kravfri kontanthjælp. Og måske specifikt i forhold til jeres unge, og jeg vil godt høre, nu var jeg ikke helt fra starten, men jeg vil godt lige høre, om jeres unge er fredet i forhold til kontanthjælpssystemet, altså de kan tage den tid, det tager at komme, blive selvforsørgende og komme på benene. Det vil jeg godt lige spørge om, lad os prøve, Steffen, lad os lige prøve, fordi vi er tiden er knap nu, men lad os lige prøve, Steffen, at få et kort svar på det der med borgerløn ydelsesdiskussionen i det hele taget, de krav, der følger med, ikke? Ja. Vi har faktisk, jeg har siddet i møde med Peter Hummelgaard, fordi vi ud fra den forskning har, vi har brugt 2 år på at samle, lave et forsøg, designe et forsøg, som minder om kontanthjælp uden modkrav, hvor man skulle følge 3 grupper i 3 kommuner i 3 år, hvor man satte nogen fri for de krav og væk fra sanktioner, og så kunne man måle på, hvad resulterer det i. Og der var vi til møde, og embedsmændene nikkede, og vi kan godt se, at tillidet betaler, så man kan se, bla bla bla. Fik så afslaget personligt til sidst, at det kunne vi ikke få lov at lave, det krævede en særlov, og det gik imod ret og pligt, og det er det vigtigste princip i dansk beskæftigelseslovgivning. Så den døde der. Vi havde et andet problem med fundamentet, at vi kunne have unge, der kom rendende hver eneste dag og gjorde en kæmpe indsats, men det talte ikke, for de var ikke henvist af kommunen, og derfor så stod der jo, at de ikke lavede noget, og så skulle de i aktivering. Derfor var vi nødt til at blive godkendt som tilbud, så de kunne henvises, så det var tjekket af. Så vi får henvist unge, hvor der så står 0 kroner. Vi vil ikke have penge for det, men ellers så kan de tjekkes af. Maria, hvordan de folk, du arbejder med, hvad forventer de, hvis det der med at sige, hvilke krav, der bliver stillet, og hvilke ydelser, der følger med, hvor meget fokuserer de på det? Jamen altså, jeg er jo fuldstændig enig med det, den unge mand siger, det her med at satse på noget mere forebyggende. Vores drenge går i folkeskolen og skal videre i ungdomssystemet, ungdomsuddannelser, og rigtig mange af dem har svært ved overhovedet at få de her papir fra folkeskolen. Og det synes jeg simpelthen, vi bliver nødt til at gøre noget mere ved. Mange rapporter viser jo, at står du uden for uddannelsessystemet og arbejdsmarkedet i en ung alder, så bliver du ved med at gøre det. Så jeg tænker jo, at der må jo være en investering i at investere i den forebyggende indsats fra starten af. Lars, du var markeret det. Ja, men det er bare fordi, nu kommer økonomen altså op i mig. Fordi du kom hvad op, hvad siger du? Økonomen. Ja, ja. Fordi vi snakker om alt det her, vi nu skal investere, alt det, vi skal bruge for at hjælpe folk. Og så vil det da være det mest åndssvagt at gøre at bruge penge på borgerløn, som er, at så skal folk bare passe sig selv. Altså, vi skal da bruge den på aktiv socialpolitik. Så derfor, altså, det der borgerløn, det lyder flot, det er rasende dyrt, og det er det modsatte af, hvad vi godt vil omkring med at hjælpe folk. Fordi så skal de jo bare passe sig selv. Det passer bedre til det amerikanske system. Men selvom du selv er kritisk over for systemet, Lars, før, så er der jo nogen, der vil sige, når man begyndte for 30 år siden at koble socialpolitikken så meget til det arbejdsmarkedsspørgsmål, ikke? Fra welfare to workfare osv., det var ikke bare i Danmark, man gjorde det, så kom det der billede på os alle sammen som nogen, der skal bidrage på bundlinjen. Er du sikker på, at det ikke har slået noget menneskesyn i stykker?
det har sikkert nogle minuser, det udelukker jeg ikke. Mm. Men jeg vil bare sige, at vores velfærdssamfund er bygget op på, at hvis du overhovedet kan, så skal du arbejde, og det betaler du din skat, og så finansierer du skoler, uddannelse, socialpolitik, ældreforsorg osv. Pointen er bare, at hvis vi ikke har det, ja. Du kan lave sådan noget i USA, lav skat, men du har heller ikke noget service, du har ikke noget, det kan vi bare ikke herhjemme. Bent, helt specifikt den gruppe, som Maria arbejder med, fordi nu er vi i de sidste minutter her, vi skal høre, den gruppe der, de unge, og nu taler jeg ikke om folk, som er i 20'erne, men som også er tidligere på vej ud af folkeskolen, gymnasiet og ungdomsuddannelse, man ser jo en gruppe i de her år, ikke bare i Danmark, som har svært ved at honorere de her akademiske krav, det er nogle af dem, Maria arbejder med, måske ikke mindst drenge, der synes, vi kan ikke se os selv i det system. Hvor meget kan jeg har sagt, boligområdet spiller en rolle der, hvor meget kan det, at man så siger, jamen, der er nogle tilbud i området, der er noget, der er tæt på, der er virksomheder, der rækker ud til dem, som er mere meningsfuldt for dem, fordi det virker som om, at der er nogen, der bliver tabt på et meget tidligt tidspunkt i øjeblikket. Jamen det er jo det, der kan gøre hele forskellen. Fordi at vi er til stede der, hvor er de unge mennesker, de bor. Og det starter altså helt fra folkeskolen af, det der med, at man skal have en eksamen, lektiecaféer, og vi sidder jo og monitorerer på det hele tiden, for det er bare enormt vigtigt, at man kommer igennem sin folkeskole. Også at lave samarbejde, vi har også et Aalborg Øst for eksempel, det er et af områderne, hvor at vi både har nogle boligsociale medarbejdere, vi har hele erhvervsklyngen, der simpelthen er bosat ude i boligområdet, og vi har også den lokale fodboldklub og alt muligt andet. Alle de der ting, hele den der ingrediens sammen, det gør i virkeligheden, at vi får flyttet med positiv beskæftigelsesvækst. Steffen, du får det sidste ord markeret før. Jeg tror heller ikke på borgerløn, men jeg tror heller ikke på ret og pligt, uanset hvad det koster. Jeg tror på, at man kunne åbne en lille dør på klem og kigge på, hvad sker der, hvis man i den første tid, man er på en offentlig forsørgelse, har en anden ro, en anden frihed til at lande i det her og komme videre, fordi alt, hvad vi har kunnet indhente data og evidens fra de her forskellige forsøg rundt i verden, viser, at det faktisk er billigere, det kan betale sig, og der er flere, der kommer i beskæftigelse, fordi de ikke bliver presset for meget, stresset for meget, får genaktiveret PTSD eller angst, eller hvad det kan være. Det bliver dyrere på den lange bane. Og det er noget af det, jeg savner i alt det her, det er den der mellemvej, at det ikke behøver at være det ene eller det andet. Det var bare lige, det skulle lige ud. Det sidste spørgsmål her, Stephanie, i forhold til det der med, fordi nu du taler du også før, og du det der begreb med social bæredygtighed, ikke? Og det der med at sige, at man er nødt til at se det på flere parametre, og man er nødt til at se det mere holistisk. Skal du ikke se to år her til allersidst på det, og sige, fordi når du så giver folk mulighed for at sige, her har du de 25 kilo, her kan du selv bestemme, hvad du skal bruge osv. Hvor meget tænker jeg, når jeg har sagt, de mennesker selv holistisk? Hvor meget kan de, altså hvor tværgående tænker de, når de skal bruge de penge? Det er jo det, du kan hjælpe med. Hvis der aldrig er nogen, der siger, hvad drømmer du om, så er det svært at tænke i de baner. Ja. Det spurgte jeg engang ind i nummer. Det er der aldrig nogen, der har spurgt mig om i kommunen før. Og det er jo sådan noget, som jeg tænker, hvis du stiller de rigtige spørgsmål, og lader dem selv være med til at bestemme, så skal de nok komme nogle gode bud. For der er ikke nogen mennesker, tror jeg på, der kan lige bare sidde derhjemme og lave ingenting. Men så ligger der i det også lidt jævnført dit spørgsmål før, ikke? Ligger der lidt i det, at man også, når man har været så meget kontakt i så meget kontakt med systemet, selv lærer at tænke lidt, som systemet gør i virkeligheden? Ja. Altså hvis du er tilknyttet nok år, og det tror jeg ikke er sundt for nogen, så sker der noget med os. Og det er derfor, jeg hellere vil sætte i gang tidligt også, som han påpegede. Det synes jeg er en skidegod idé, fordi der er mange, der får lov at sidde for lang tid. Men mange sidder også for lang tid, fordi de bliver kørt ned af det system i starten, og simpelthen giver op og ikke vil samarbejde med det. Alright. Det blev det sidste ord. Tak til Benedikt, og tak for fremragende spørgsmål.